kom. Nu skal vi så hen og kigge på det vejarbejde der, fordi at, jeg synes, jeg har hørt noget om, at det tager lidt længere tid end forventet. Ja, og jeg tror, at jeg har fundet nogle folk herovre, som vi kan interviewe lidt. Og ud af dem der, hvem ser dummest ud, det gør ham, han må være chef. Goddag, undskyld mig, jeg lige forstyrrer dig. Ja. Ja, det er fordi, at jeg kommer fra... Kom ikke fra Arbejdstilsynet, vel? Nej, bare roligt, ja. Jeg kommer fra News, og jeg er lidt rundt her i omegn, for at se, om der er noget nyt her, som jeg kan få lidt om, eller få lidt nyt. Vi skal bruge en tommestok. I bruger en tomstok? Vi skal lige have mål. Ja, I kan prøve med den her. Ja, tak. Og hvis den ikke måler rigtigt, så kan I tage den her et år. En af dem plejer at måle rigtigt, og hvis ikke det navn det måler rigtigt, så brækker I bare lidt af tomstok, så det passer. Ja, undskyld, det er galt om at holde folk i gang, når de nu endelig vil arbejde, så skal de holdes i gang. Ja, det kan jeg godt se. Jeg kan godt se, at der er måske lidt udfordringer med effektiviteten. Nej, den kan I ikke klare over. Nå. Jeg tøs herinde, de er dygtige. Og Ja. de har en god uddannelse begge to, og de gør det rigtig godt. Hvad er deres uddannelse? Det er kan røre. Okay. Det er de begge to. Og ja, altså orange, hun er så kan møgrøre. Så det er rigtig godt. Ja. Jeg er godt kørt med min medarbejder. Hvad var det for et hul, vi skulle grave i? Det vil hun gerne vide, hva'? Jamen bare, hvis ikke du kan finde et hul at grave i, så bare lav i et. Okay. Du kan lave bare i et. Vi skal prøve at have en stiklægning den vej over, hvor det hus et eller andet sted. Og det skal ramme mellem det første vinde. Ja, mellem gavl og gavl i et eller andet sted. Så må de selv finde ud af det. Så vi graver bare. Vi graver bare den vej over. Jeg vil foreslå, at vi bare graver, ja. Den et eller andet sted. Okay, Ja. vi prøver. Mellem øst og vest. Ja. Men ikke for... Vi har faktisk rigtig travlt, og så jeg har sgu for meget tid til at det hele. Nej. Jamen, det kan jeg godt se. Jeg må hellere lade være med at forstyrre nu, når jeg har hørt, hvordan det gik i forrige, der forstyrrede jeres arbejde. Så ja. Nej, vi skal ikke noget længere end det endnu. Jeg tror, jeg har fundet dybde. Perfekt. Fedt. Så er vi klar. Godt. Jamen, jeg vil da ikke forstyrre jer længere så. Jamen, det har så du vil jeg slutte igen. gået rigtig klar. Ja. Jamen, så siger jeg tak for, at jeg lige måtte forstyrre lidt. Skal jeg tage den der igen? Jamen, det var da være dejligt. Ja. Og så må I have en god dag. Jamen, jeg lige kan det. Jo, tak. Moin. Moin. Ja. Så har du ikke set, at det er helt i. Nå, nej, okay. Nej. Nej, jeg skal nok lade være med at sige noget. Arbejdstilsyn, told og skat, eller noget som helst. Så er vi til hernede. Javel. Så må du vise dem rundt, hvordan de andre gør. Okay, Tak skal du have. det husker jeg. Godt. Værsgo. Hej.